Dirty Dancing kommer til Musikhuset i Aarhus i maj 2015. 15.000 Facebook-brugere har krævet det. Man kan blandt andet opleve Silas Holst, Mathilde Nordholt, Robert Hansen og Karina Frimut. Så jeg vil sige, hver gang at vi går ind og investerer i at præsentere en af de her store musicals, som vi tidligere også har haft med Else Mai Nat og Grease og Den Eneste Ene, så er det bare store satsninger, fordi det er nyproducerede forestillinger med rigtig mange medvirkende af høj kvalitet, og det koster penge. Og man kan sige, at når vi går i salg allerede nu, så er det også fordi, det er vores erfaring, at det er godt at gå i salg i god tid. Yeah. Altså selvom man egentlig taler om, at folk køber i sidste øjeblik, så er der også rigtig mange, Som køber i god tid, når det er sådan noget som musicals. Nu har der været solgt 60.000 i København. Ja. Og det giver jo sådan en ledetråd. Hvad forventer man med at sælge i Aarhus? Jamen, det er jo altid svært at forudsige, og vi har sat 10 forestillinger i salg, og dem forventer vi, at vi sælger ud. Lige nu går vi efter at få solgt 10.000 billetter, og så må vi se, hvordan det ellers ruller. Men der har været stor, vi har fået rigtig mange henvendelser der fra folk og på Facebook, at de gerne vil have, at den kommer til Aarhus. Så derfor så er det jo også det, vi er stolte over, at vi nu kan præsentere den her. Jeg kunne forstå her ved pressemødet, at der var en masse likes på Facebook. Jeg synes, det var meget sjovt, at man kom frem med det. Det var noget med 13.000. Ja, det var faktisk næsten 15.000 likes. Ja. Likes. Og det var næsten én kvinder. Og det vil sige, at der nærmest var et behov, man kunne måle på Facebook. Ja, altså vi lavede sådan en, hvor vi sagde, at vi skulle have 5.000 likes for at få Dirty Dancing til Jylland. Og fik 15.000. Så man vil sige, at der er stor interesse. Altså, det er nok overrasket os alle sammen, at interessen er så stor. Ved pressemødet i Musikhuset var der indbudt særlige gæster, særlige fans, som fik autografer og skulle have lagkage. It's good. Det er den 8. maj 2015, at den har premiere i Musikhuset. Og man kan allerede bestille billetter nu? Ja, fra nu er billetsalget gået i gang. Ja, så det kan man gøre.